Bob. Bob, han bygger. Kan vi klare det? Bob, han bygger. Ja, vi kan. Rapti og rumle og trumle og Kranberg og Vinny tager med på sjov. Bob og hans folk, de morer sig. Arbejder sammen på gade og vej. Ja, absolut. Bob, han bygger. Kan vi klare det? Bob, han bygger. Ja, vi kan. Bobs nye kalender. Godt, Bob. Vi tager over til herr Birk og bygger en ny havemur til ham. Okay, Vinny. Nå, har du nu tastet dine jobs ind i den elektroniske kalender, jeg har givet dig? Det tror jeg nok. Sådan, job nummer 1. Installer den nye skraldespand. Job nummer 2. Rense fru Bumholdts tagrende. Er du nu sikker på, at du har styr på det, Bob? Ja, bare rolig, Vinny. Jeg har fuldstændig styr på det. Vi ses senere. Okay, venner. Så lad os køre. Kan vi klare det? Ja, vi kan! Byggemand Bob... Nå, nej. Byggemand Bob? Hallo, fru Prop. Ja, vi har et par jobs i dag. Selvfølgelig. Vi kommer så hurtigt, vi kan. Godt, Grab. Fru Prop spurgte, om vi kunne komme, når vi var færdige med de andre opgaver. Jeg må hellere taste det ind i kalenderen, så jeg ikke glemmer det. Nej. Den er gået helt død. Hvordan får man sådan en til at virke? Nej! Hvordan skal du nu huske alle dine jobs, Bob? Du må hellere ringe til Vinny. Nej. Nej, det er vist ikke nødvendigt, Grab. Selvfølgelig! Jeg binder en knude på mit lommetørklæde for hvert job, jeg har i dag. Det var en god idé! Første knude, ny skraldespand. Anden knude, det er fru Bumholdt. Tredje knude, fru Prop. Se, Grab. Der er allerede bundet en knude i forvejen. Hvorfor er den der så? Det kan jeg ikke lige huske. Nå, men vi må se at komme afsted. Okay, Bob. Knude nummer 1. Her kommer vi. Okay, Grab. Det her kan ikke tage lang tid. Men hvor har du så tænkt, at den her skal stå, Bob? Det ved jeg sørme ikke. Alle instruktionerne er i kalenderen. Nej! Men bare rolig. Jeg har vist skrevet det ned et eller andet sted. Her er den. Den fjerde lygtepæl herfra. Godt. Lad os så komme i gang. Hej, herr Birk. Hej, Vinny. Herligt, murstenene til min nye mur. Så en flot farve. Den kaldes faktisk rabarberød, er I ved det. Er det rigtigt? Hvad skal du med det der målebånd, Vinny? Jeg har tænkt mig at måle op, der hvor muren skal stå. Kan jeg hjælpe? Ja, de kan holde den her, herr Birk. Herligt, Vinny. Jamen dog, kom tilbage. Sådan, det er sikkert nok. Undskyld, Vinny. Sådan. Færdig. Nå, hvis tagrende er det så, der skal renses. Er det fru Bumholdts eller fru Props? Grab, kan du huske det? Det er fru Bumholdts tagrende, der skal renses, Bob. Nej. Nej, måske er det fru Props. Nej, jeg kan ikke huske det. Men hvorfor ringer du ikke til Vinny og spørger hende? God idé, Grab. Nej. Det kan jeg ikke. Så bliver jeg nødt til at sige, at min kalender er gået i stykker. Det bliver hun ikke sur over, Bob. Problemet er... Grab, er det flot? Jeg er så dårlig til sådan noget med computer. Men hvad skal vi så gøre, Bob? Bare rolig. Jeg er sikker på, at det er fru Props tagrende, der skal renses. Kom så! Det er noget værre griseri, det her, Grab. Bob, hvad laver du med min tagrende? Jeg renser den. Nej.
Det var ikke deres tagrende, der skulle renses, var det vel, fru Prop? Nej, Bob. Det er min havenisse. Min lille nevø ramte den med sin bold, mens han spillede fodbold. Stakkels gamle Alf må have sin fiskestang limet på igen. Hvad laver du nu, Vinny? Ser de, jeg tjekker murstenene med mit vatterpas. Altså, hvis de ligger lige, så kan man se en lille boble her. Nå, så kan man... mine briller. Lidt til venstre, herr Birk. Der var de. Tak, Rumle. Min dag, jeg kan ikke se noget som helst. Kom, nu skal jeg tørre deres briller. Herr Birk, hvad laver de? Jeg tjekker, om muren er lige. Det er ikke muren. Det er Tip. Hej, herr Birk. Jamen tænk, det er det jo også. Undskyld. Sådan, så er Alf så god som ny igen. Tak, Bob. Han var ikke helt sig selv uden sin fiskestang. Jeg har stadig to knuder tilbage. Den ene skulle minde mig om, at fru Bumholds tagrende skulle renses. Men hvad så med den anden, Bob? Jeg kommer nok i tanke om det. Nu vel, videre til næste job, Krab. Så er vi næsten færdige. Wow, så mangler vi kun én mursten. Må jeg ikke nok lægge den sidste, Vinny? Okay. Nej. Jeg tør ikke se. Pas på! Jamen dog! Jeg klarede det! Hurra! Hurra! Flot klaret alle sammen! Jeg må hellere ringe til Bob og høre, hvordan det går med ham. Det var sørme godt, jeg kunne låne den her klemme af fru Bumholdt. Det her stads lugter rigtig dårligt. Ja, det gør det mildest talt, Bob. meget morsomt, Krab. Byggemand Bob? Det var bedre. Byggemand Bob her? Hej, Vinny. Vi er færdige her nu, Bob. Hvordan går det hos dig? Fint. Vi ses hjemme på pladsen lige om lidt. Hvordan er det gået med den elektroniske kalender? Helt fint, Vinny. Jeg tror, jeg er ved at få styr på det nu. Det lyder godt. Vi ses senere. Hej, Vinny. Nej. Hvad er der, Bob? Tagrenden er stadigvæk blokeret. Hvordan kan det være, Bob? Jeg tror også, nedløbsrøret er stoppet til. Hvordan vil du rense det, Bob? Med den her. Det skulle kunne gøre det. Nå, lad os så se, om det er i orden. Jo! Nu er den renset, Bob. Ja, det har du ret i, Grab. Kom, lad os køre tilbage til pladsen, så jeg kan få vasket det her mudder af. Hej alle sammen. Hej. Hvad er der sket, Bob? Jo, jeg havde et lille uheld med et nedløbsrør. Nej. Kom, lad mig tørre det af for dig. Bob, du har bundet en knude på dit lomtørklæde. Jeg ved det, Vinny. Det er for min mor om et eller andet, men jeg kan altså ikke huske hvad. Måske var det, at du skulle huske at købe nye batterier til din kalender. Batterier? Selvfølgelig. Nå, det var derfor kalenderen ikke virkede, Bob. Det er fordi, den skal have nye batterier. Men du sagde da ellers, at den virkede fint. Du ved, hvor dårlig jeg er til computer og sådan noget, og jeg troede, du ville grine af mig. Helt ærligt, Bob. Kom, giv mig dit lomtørklæde. Det behøves ikke, Vinny. Nu ved jeg, hvad der er galt med min kalender. Jamen, jeg vil ikke binde en knude på det. Jeg vil tørre dit ansigt. Vinny. Hvad skulle jeg dog gøre uden dig? Byggemand.